Kære rektor, kære bestyrelse og prismodtagere, kære gæster. Det er rigtig dejligt at være hos jer i dag. Tillykke med fødselsdagen. Altså, jeg har jo selv læst på KU. Jeg beklager, jeg ved godt, det er en dårlig start på talen. Men sådan artede det sig nogle gange i mit liv. Da Aarhus Universitet kom til verden for 91 år siden, så var netop Københavns Universitet faktisk ret bekymret. Man frygtede, at den nye jyske opkomling ville ride af sted med alle ressourcerne. Også andre byer var misundelige. For den fejde om at være konkurrent til hovedstaden havde varet i flere hundrede år. Det var for eksempel en provst ved navn Tygonius. Han mente, at Viborg, det var en fuldstændig oplagt by for et nyt universitet. Her blev man ikke distraheret af hovedstadens talrige forførelser. Viborg var en smuk by med den allerreneste luft, som han skrev. Så da Aarhus' daværende borgmester Jacob Jensen lagde den tredje og sidste grundsten til Aarhus Universitet, så valgte han sine ord med omhu. Dette universitet er ikke rejst for jyder alene, sagde han. Det er et dansk universitet, der er rejst i Jylland. Og jeg håber, at det må blive besøgt af unge fra hele landet. Og det må man sige, det blev. Aarhus Universitet blev til ud fra en tankegang, som vi stadig skal værne om. En tankegang om, at det videnskabelige liv skal spredes ud over hele landet. At vi har brug for gode uddannelser og fremragende forskning i hele Danmark. Så vi kan give alle danskere mulighed for at uddanne sig, blive klogere og få et bedre liv. Et universitet som jeres har et stort samfundsansvar. I skal uddanne vores unge til dannelse og til et arbejdsmarked, vi endnu ikke kender. De skal være fagligt dygtige, men de skal også have kritisk sans, selvstændighed og ikke mindst nysgerrighed på verden. I den sammenhæng vil jeg faktisk tilslutte mig, rektoren, at I er på linje med forsvaret, når det kommer til vores demokrati. For vores demokrati er dybt afhængig af menneskers evne til at stille sig kritisk og nysgerrigt over for verden. Derfor så skal de studerende også kunne se problemstillinger fra flere vinkler. De skal kunne tage stilling, modsige og udfordre, også når det er sådan lidt irriterende. Og de skal kunne skelne rigtigt fra forkert. Universiteterne er sat i verden for at sikre ny, uafhængig og troværdig viden. Derfor skal jeres forskere kunne formidle deres resultater frit og ufiltreret. Det er vigtigt. Jeg tror også, det er noget, I har været lidt optaget af på det seneste, hvis jeg ikke tager meget fejl. Jeg vil gerne sige i dag, at jeg er meget glad for, at I har diskuteret det. Tag det seriøst. Det vil jeg gerne takke jer for. Danmark er i dag et af de stærkeste forskningslande i verden. Det har jeres forskere, blandt andet, en del af æren for. Senere i dag skal vi hædre nogle af dem, og det glæder jeg mig til. For det er forskere, der hugger diamanter ud af viden. Modige forskere, som går forrest og hjælper os med at løse nogle af de udfordringer, vi står overfor som samfund. Som alle her i salen ved, så forandrer klimaet sig. 2015, 16, 17 og 18 er de varmeste år, vi nogensinde har haft. Vandstanden i verdenshavene stiger, dyr og planter er i fare for at uddø. Den regering, jeg er en del af, ønsker at gøre noget ved det. Det ønsker vores land. Vi vil knække klimakoden, før den knækker os. Derfor har vi sat os det mål, at vi vil nedbringe Danmarks udledning af CO2 med 70% inden 2030. Det er et meget ambitiøst mål, og særligt den sidste del, op mod de 70%, bliver svær at nå. Det vil kræve virkemidler, vi endnu ikke kender. På vej hertil havde jeg, som bestyrelsesformand allerede har noteret, nogle børn på bagsædet, og min datter hun sad hele vejen og vinkede til alle de vindmøller, vi kørte forbi. Vindmølle! Hej! Vindmølle! Hej! Og det er jo sådan et meget synligt eksempel i vores landskab på, at vi har gjort det før. Vi har brug for at gøre det igen. Og én ting er sikkert, vi har brug for jer. Vi har brug for forskningen, hvis vi skal finde nye grønne løsninger. Og derfor har vi også brug for at investere mere i den retning. Vi har brug for innovative forskere. Og det begynder allerede på studierne, hvor de studerende skal ture gå forrest og tænke helt selvstændige tanker. Og derfor bliver jeg også bekymret. Når jeg hører,
at så mange studerende, også hos jer, i dag har ondt i livet. Hver femte er presset og stresset. Ikke bare op til eksamen, det har vi alle sammen prøvet, men også på en helt almindelig hverdag. To af jeres studerende har lavet en ny podcastserie, der hedder Kære Medstuderende. Og de undrer sig herover, hvorfor man ikke tør tale åbent om en karakter, medmindre man har fået 10 og 12. Hvorfor kan man ikke sige højt, at man er lykkelig for at lande et 4-tal, eller at man har nedtur over et 7-tal? Jeg vil godt sige åbent her i dag. Nogle gange skal man jo gå foran som eksempel. Jeg har dumpet eksamen oven i købet i økonomi. Og endda på statskundskab på KU. Og jeg ved jo godt, at hvis man spørger her i byen, ikke, så er der jo en holdning om, at den burde jo lige være til at klare. Ikke at vi skal tage den strid i dag, det er jo en festdag. Men det der med at snuble, det har vi jo alle sammen prøvet. Og det går jo alligevel. Det er ikke noget, vi skal skamme os over, og vi må ikke blive så optaget af at være fejlfri og jagte 12-taller, at vi går ned med stress og angst. Vi er netop nu i gang med at kigge på hele området, og det er både karakterskalaen, det er uddannelsesloftet, og det er hele optagssystemet, som jeg tror er en del af løsningen, men ikke den hele. Der er en grundlæggende fortælling i øjeblikket om, at de uddannelser med de højeste gennemsnit også helt automatisk er de bedste og de mest vigtigste for vores land. Og sådan hænger det jo ikke sammen. Vi skal ture folde ud, og vi skal ture være mere åbne. Men vi politikere kan ikke gøre det alene. I skal også tage den her kultur og den her udvikling alvorligt og skabe nogle rammer, der gør det muligt for de studerende at tale om det, der er svært. I er jo en institution i byen, og da jeg boede her som ung, der hørte man hele tiden om det fællesskab, der var her. Ikke mindst i forbindelse med kapsejladsen, men også i øvrigt. Og det kan I være stolte af. De nye studieboliger, I bygger her på campus, er også et rigtig godt element til at skabe et studiemiljø, hvor de studerende helt fra starten bliver en del af et fællesskab, som de kan få glæde af, når kravet om præstationer begynder at melde sig. Meget er sket, siden borgmester Jacob Jensen lagde den tredje og sidste grundsten til universitetet. I 91 år har I været hjemsted for unge, der fordybede sig og forundret sig. I 91 år har I skabt forskning, der er kommet hele verden til gavn. I 91 år har de mennesker, der arbejder her, været med til at puste ånd og liv i de her gule murstensbygninger. I har i den grad bevist, at I ikke kun er et universitet for den jyske befolkning, eller et universitet kun for Danmark. I er et universitet af verden. Tillykke med fødselsdagen, og tak for opmærksomheden.